det er det, at vi vil gerne skabe et community, der ligesom kan dyrke design og æstetik i Aarhus og Danmark generelt. Så det er lidt et har vi i hvert fald fundet ud af, sådan en efterrationalisering. Et forsøg på at skabe et community, hvor folk, der interesserer sig for det samme, som vi gør, kan så lade sig inspirere af hinanden på tværs af brancher og fagområder. Til hver topic aften, så er der tre talere. Og de tre talere belyser et emne eller tema fra tre forskellige vinkler. De kommer også typisk fra tre forskellige områder. Og det, de så har til fælles, det er, at de så angriber temaet fra en interessant vinkel. Og det er jo ofte, så har vi en designer eller en arkitekt, der sådan specifikt kan fortælle om, hvordan de bruger det til at skabe ting i den virkelige verden. Så har vi en forsker eller en form for teoretiker, der kan tage det op på et højere niveau, på et metaniveau. Og så har vi ofte nogen, der så måske mere kunstnerisk, eller måske mere kan give et andet billede, eller et andet syn på det. Det der, man ikke lige har forventet. Ja. Det synes jeg er det spændende. Lige præcis. Og jeg tror, vi har sagt, at det er subjektiv, objektiv og eksperimenterende. Ja, lige præcis. Altså noget jeg læste her den anden dag, det var, at hvorfor er kuratering vigtig? Jamen, det er den fordi, at for eksempel museer er curators of epiphanies. Altså museer, de skal ligesom tage et nyt take på et emne, og de skal kuratere det for os, og så tage os igennem en historie. Ellers er det bare et eller andet arkiv. Og det er lidt det, vi prøver at kuratere en oplevelse i løbet af en aften. Det giver dig et nyt syn på et eller andet. Ja, altså man kan sige, der er mange designere, musikere, kunstnere, og sådan, der arbejder i et space, hvor man siger, jamen, kan vi i virkeligheden designe noget, eller lave noget musik, der ikke er blevet lavet før i dag, fordi der er blevet lavet så meget. Så i virkeligheden så handler det jo om at kuratere det indhold, der findes, og ligesom prøve at skabe noget, der har værdi. Og det er det, vi prøver i Topic, det er jo ligesom at finde frem til de her kloge og spændende mennesker, og ligesom sige, okay, hvordan kan vi kode ind til sådan en marketerning en torsdag aften, og give folk en oplevelse, der kan inspirere dem.